de må heller ikke tage hammeren. Nej, de kan det. Det er lige før, hvor de kan. Ja, Men de kan løfte en gren. en lille gren. De kan løfte sådan en her. Inger, prøv at se her. Prøv at stille det herhen. Lige pludselig så de omringer den helt. Nej, det er fint. Det kommer til at ligge lidt i vejen, ja. Hvad? Det kommer til at ligge lidt i vejen for deres byggeprojekt, ja. Det må de flytte. Prøv lige at flytte dig. For jeg er til ham sømmen. Jamen altså, vi er ikke nødt til at skal den anden vej rundt. Hvad er den der nede? Jo, du må gerne sidde her. Jeg troede, den Du må her. gerne sidde her, fordi Den der. så sidder lige her. Så kom det til det. Jeg har selv prøvet. Og det kunne du ikke. Det skal være herinde. Så kan vi lige sætte sådan her. Ja, ja. Prøv at se, Chris. Ja. Skal vi ved derinde? Hvad tror du, du skal trække den vej derfor? Hvad er det? Frostskål på cake? Bøh. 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 Rasmus, jeg tror, den skal op i spanden, den der. Ellers så bliver den væk, målebåndet. Hvor er bordet henne? Jeg ved ikke, hvor det er. Jo, Rasmus, du tabte den ned der. Lige foran dig. Der. Her. Skal jeg lige hjælpe dig? Så hvor det lige har et åbent lidt, Rasmus. Prøv lige. Lige kørt den vej, ja. Jeg gør så bare det. Har du babylarm med mig? Nej, Til højde. han sov som en sten deroppe. Hvad går det med dit projekt? Så skal jeg den her væk. Det kan vel lave sådan at komme ind nærmere på os, eller hvad? Ellen! Ellen! Hvis jeg nu laver, så jeg kommer ind der.
forkert forhåbentlig, hvis det er nok vil godt være, at det er brugt.